Hvad siger du her, kammerat? Du har bakket den gang med den, har du ikke? Jeg har reddet kravbenet 3 gange og håndled 2 gange, men det er været noget tid siden, og altså, jeg har brækket kravbenet 1 gang for ikke så lang tid siden. Det er det eneste, jeg har brækket. Ja, jeg kan måske godt være gå med til, at jeg kan være en af kandidaterne. Hvad med Nørre Philipsen? Ja, den er næsten værre. Han er skadet hele tiden, jo. Ja. Altså, han er skadet hele tiden. Han brækker sin arm bare, han slår noget, ikke? En bande eller noget. Ja, han slår ind i glas, og så helt færdig. Så røg hånden. Men er det ikke... Jeg tror godt, vi har givet den til dig, faktisk. Jeg tror så godt, vi kan. Det er 5 gange alligevel meget. Ja, det er meget. Især fordi 3 gange har været på et halvt år. Ja. Ja, den får han i hver gælder, den der. Den kan han godt bryste sig. Der er flest tusser. Og det er ved at være hemme nummer 19 igen også. Ham med det lange hår. Jeg tror faktisk næsten, det er mig, der har flest tusse i år. Jeg har en. Du har været 3, 4. Har du 4? Lidt her og lidt sane her. Og sane også her. Er værteren, ikke? Stor, ikke? På ryggen. Adam har 2. Adam har 2, ja. Han har en indianer på låret, fordi han er dum. Jeg ved ikke engang, hvad det er, han har i... Og ja. Ja, men jeg tror nok, det er mig igen. Ja. Du får den, tror igen. Bliver du nogensinde færdig? Min? Ja. Jeg er stadig i gang med at få lavet min. Ja. Jeg er i gang med at få lavet cover op. Altså, jeg fik jo lavet min i et hug, så Vi står lidt stille. Det går lidt stille, ja. Det er hver gang, jeg får en ny kæreste, så bliver der lige skrevet en lille initial. Ja, den. Så lige nu er vi i gang med på 19 initial rundt om det. Så skal vi jo have lavet cover op flere gange. Ja, præcis. Så, og hver gang han bliver ked af det, så kommer der lige sådan et hjerte over det der, for ikke at skal huske navnet. Ikke? Så jeg tror desværre, det er sådan en ongoing situation, aldrig bliver færdig. Der kommer ikke en dag, hvor jeg får en piges navn til at sidde på min krop. Det er stensikkert. Men jeg tror også, at det er mig, der har fået lavet min første vej. Jo, du fik ned af din før min i hvert fald. Kan jeg huske. Det er den vej, ikke? Så det er jo et totalt latterligt spørgsmål. Fordi jeg takler aldrig nogensinde. Jeg bliver taklet. Men på holdet, der er det helt sikkert, at jeg gad. Det er en mand, der formår at komme i medierne og blive skældt ud for en fuldstændig ren takling. Og den skal virkelig være god, før at det sker. Så jeg tror godt, at vi kan give markedet af Nikolaj. Han bliver den nye Nikolaj Clausen. Med den spillestil der. Og formår at holde på rene. Det kræver meget. Men jeg synes også, Phil, han er godt deroppe. Ja, Phil, han er jo klart ham, der kan sætte de hårdeste taklinger i. Faktisk næsten for hårdt til den her liga her. Ja, han er bedre, ikke? Men så det... jeg tror, det er Nicolai Gade og Philip Ake, der er vores to politimænd på hånden. Det må vi nok erkende. Det er selv faktisk også spørgsmål. Jamen, det... Så kommer vi lidt over min boldgade her, ikke? Jo. Ja, så må jeg sgu også lave nogle kasser. Men jeg tror bare, at Nicolaj han bryster sig med at have Danmarks bedste baghånd, og han har bare ikke rigtig fået noget af baghånden. Det er noget, der må forklare. Jo, men det har jeg faktisk gjort et par gange, men jeg er lige så misser. Men jeg er ved at gå over til, at det måske er vi ude i Danmarks mest svingende baghånd. Ja. Så der er nogle af drengene, der er begyndt at kalde den. Ja. Ja, den er sgu lidt svinge. Den er god, at den er der. Ja. Men den er fandme også dårlig, når den ikke er der, ikke? Nej, jeg skal også til at sætte nogle kasser nu. Det skal jeg. Ja. Det kan være, at den her film, det er sådan en... Han har noget at holde sig til. Det er Linders fortsætter. Det er flere Linders fortsætter. Det er en lidt mere safe baghånd. Ja. Lidt mere... Vi holder et niveau på baghånden, ikke? Ja, men jeg sad jo fordi jeg havde også lidt tydfjæs over min pote der, så jeg sad og cyklede ude på sidelinjen og så træningen. Og vi kørte 2-1, og så kom Rosenthal med 170 i timen, som man plejer. Og bare har næsen mod kagen. Og så ved jeg ikke, hvad fanden det er, du laver, men lige omkring scenen, så togpikker du. Jeg ved ikke, om jeg tror, det var sådan et hovedspring. Jamen, du fløj bare fra aflinjen tilbage. Jeg troede først, at måske du havde trådt i scenens stav eller et eller andet, men der var ikke rigtig noget, så sagde bare slask lige ind i vandet. Og
så kunne jeg se med det samme, at den var galt. Ja, det var ikke så godt. Så... Det var et fint hovedspring, jeg lige fik klaret det. Jeg glemte måske, at det var isbanen, at det ikke var svømmehallen, vi var i, ikke? Lige byttede de to. Jamen, det er ærgerligt, vi ikke har den fyldt, og sådan, så kunne den nok være meget god på medierne, ja, på hockeytour, sådan på Insta eller andet. Det tror jeg er meget glad for, at jeg ikke blev filmet. Ja, det er så glad for, at du kunne have krav på, men det kunne faktisk have været meget værre, ikke? Du nåede at redde den meget godt. Ja, præcis. Det var heldigt. Ja. Der har jeg faktisk, jeg har aldrig fået skruet i kroppen, når jeg er brækket. Og det der, det har siddet, som det skulle. Så det er bare om at få det vokset sammen. Jeg tror, jeg har 8 gange Rosa har. Jeg har faktisk skruet skruer. Det er mit kravben til venstre, og det her er mit skrueben til højre. Ja. Så jeg har planer om at åbne sådan en mindre skråtplads, når jeg er færdig. Det tror jeg gerne, ja. Hvorfor vi skal lave ud lidt efter det. Det er titanium her, vi render rundt med. Så. Det er godt nok. Ja, det ser vildt ud. Ja, det er altid. Elam. Ja, Elam, han er god til at snakke. Han snakker meget og glad og smiler altid. Og, generelt, jeg kan rigtig, rigtig, rigtig godt lide vores udlænding i år. Alle sammen. De er skide flinke. Og... De er fandme også nogle bavianer, ikke? Ja. Sane også, ikke? Og Anthony, de er sgu nogle... Det er nogle krudtønder, vi har på holdet i år, men altså, jeg synes, Adam og Zane, de lægger sig op af de sjoveste. De snakker meget, og de er gode energi på træning. Men Carl er jo også pisse sjov, fordi han hele tiden prøver at snakke dansk, ikke? Ja, lige præcis. Ja, men han er så rundt og er så forvirret, og men, sådan, generelt udlændingen i år, de passer rigtig godt ind på holdet. Jeg vil sige Adam, altså, fordi han er så god. Jamen, han vil være god til sådan noget også, ikke? Han er også en pretty boy, ikke? Han er altså, pretty boy, men selvom han godt kan være en ballade mere, så kan han også godt... Han ved, hvordan man skal opføre sig. Ja, lige præcis. Jeg tror, vi kalder Adam, fordi han er den der picture-perfect American boy. Ja. Som godt kan være sådan lidt fræk i det også, sådan, men er god til at charme sig ind på folk, ikke? Lige præcis. Så det er Adam. Jeg synes, Adam. Ja, jeg synes også, Adam. Det er Adam. Fordi han har bare nogle moves, altså, som ligger sig rigtig godt op i straffeslag. Altså, han også bare på træningen, når vi kører straffe. Han tager jo faktisk hver straffe seriøst og har et rigtig, rigtig godt skud. Ja. Og gode hænder også. Jamen, jeg er helt enig. Altså, det skal helt klart være ham. Ja. Eller også vil jeg sige, altså sådan en som Jonas Rønbjerg vil jeg tage alle dage over mig også. Fordi han har bare moves til at gå ned og skyde straffe. For jeg går ned og skyder keeperen i hovedet i sækken eller sådan noget. Det vil jeg slet ikke kunne passe. Jeg havde to straffer selv til i træningskampen, ikke? Den ene fik jeg smækket godt op i puljen, men den anden, den missede altså tom mål. Der står også bare baghånd i bæret på dig. Der missede baghånden helt tom kasse. Anden kamp i træk. Ja, det er præcis. Så det bliver nok, jeg vil sige Adam eller Jonas, en af de to der. Det er rimelig god tid der. Ej, den er vist svært, hva'? Hvem har det bedste, når han laver et mål, hvem har det bedste celebration? Det er, jeg tror kun, det er en spiller, ikke? Der har fået lavet et skæt, hvor der også er på, jeg ved ikke hvad. Og med Carlsen nede i omklædningsrummet, og det kan vi kun være nummer 12, der var Lindehøj, som har lidt for stort hoved til. Ja, han har holdt et star. Det er han, helt klart. Helt klart big star. Hvad fanden er dårligst til at fejre et mål? Hans situation. Han er meget forventet. Ja, eller Carlo, tænker jeg også. Nogle gange... Carlo kan jo have været meget god. Gør han det? Ja, det synes jeg. Eller Phil. Eller også bare... Ej, sidst der står han op med... Ja, okay. Det kan sgu godt være, det er Anthony. Men det er bare at tvivle på læben og sige ja. Ja, det tror jeg, det synes jeg lidt der. Det kan godt være, det er Anthony, ja. Det er pæk. Altså, er det over hele kroppen?
forfra, ikke? Hvem bruger mest Nivea-creme på holdet? For jeg skal til at sige gade, på grund af, at han bruger kraften en halv dåse i det der gade der, hver gang han putter creme. Der. Men det er sådan, det er lidt, unormalt at bruge ansigtscreme til håret, men hvis det tæller som creme, så tror jeg, at gade, han skal have den pris rimelig meget foran alle os andre. Men ej, du sanker på det flow der. Jeg har faktisk prøvet at få nogle stykker med over på den. Bøjsen har begyndt lidt på det, og flappen har også begyndt lidt på det, og fede har også begyndt lidt på det nu. Jeg ved ikke, om det er godt, eller skidt, at vi er det hold, der bruger mest i virkeligheden. Thomas Weber bruger det sikkert også. Det er hårdt, render rundt lige nogle gange. Så. Det er godt. Det kan godt være, at I den her sæsonmars faktisk begynder at rende slikker end det her med Nivea-creme. Det er bare skinner ud af ham. Hvad siger du, Kade? Hvad er din umiddelbare... Altså, jeg er ikke helt stor fan af Joxas gamle kag, som Adam ruller rundt i nu. Jeg tror, at jeg tager Joxas gamle kag ind i det over Christoffer Lindhøjs Chevrolet Spark. Det er altså... Og ikke fordi jeg synes, det er en fin bil, men jeg tror bare, vi lader den. Ja, altså... Jeg tager Joxas kag over Spark, men jeg må sige, Lindhøj går over den med Rungsted mærker over det hele. Han er sgu loyal Rungsted spiller. Rungsted foran og FC bagpå. Lige præcis. Så ja, det er sgu fint. Så kan jeg rulle der og høre lidt Rasmus Sebak. Ja, lige på vej til video. Det passer nok meget godt sammen til Rasmus Sebak. Kan I godt have dem med på filmen heroppe i Jylland? Så skal vi nok ud af nogle af de der udlændinge der, tror jeg. Andrew Philipsen er fandme også godt deroppe af, mand. Det er også bare lidt svært, fordi man er bare ude af form med den, lige med den Altså, jeg kan også godt nævne nogen, der har bukket sig i stødet før klokken 12 og bare skulle sende hjem, ikke? Og den anden er Christoffer Lindhøj, ikke? Ej, mand, han er også en jol også, ret godt når han er ude i de leje der. Men den plejer altid at få ind over nakken til de fester der, for... Når vi er færdige. Jeg tror sgu, vi er skidt til Lindhøj, fordi det var ham, der sad og... Ja, men han var altid sådan, hey, hvad fanden drømmer du ikke med? Tæl dem sammen, mand. Så går der en halv time, så ligger han og knækker sig. Klokken halv 11. Halv 11, og vi andre må sende ham hjem til morfar. Så kommer Lisa og Jens og henter ham. Så ja, det er synd for Lindhøj med den forhold.